Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til noget helt nyt på vores kanal. Det er selvfølgelig det verdenskendte Minecraft. Så vi tager det hele er nemt, så jeg har lavet det hele. Vi spiller på PlayStation, så sværhedsgraden er normal, og det er selvfølgelig overlevelse, og den hedder Yusuf Singleplayer, for mit navn er Yusuf. Så vi begynder bare. Vi håber, vi starter et godt sted. Gør vi ikke alt sammen? Selvfølgelig gør vi det. For det er det bedste ved Minecraft. Det hele er firkantet, men så lidt sværere at bygge sådan rundt. Så vi kommer til at se, hvordan det kommer til at blive. Jeg håber, resultaterne er gode. Og vi håber, vi starter et godt sted. Jeg håber mest på, at vi starter i en forest. Ja, en forest. Ja, det kan godt være, at min controller larmer lidt, som I kan høre. Jeg prøver at gøre alt, hvad jeg kan for at lave den ikke så meget larmende, men ja, vi er nødt til at overleve med det. Så tja, vi begynder bare spillet lige om et sekund. Så bare vent. Ej, jeg lavede sjov. Det her indlæsning, det tager faktisk rimelig lang tid. Okay, så alle sammen. Vi spawner en sump. Ja, det er rimelig godt sted. I hvert fald derovre og herover. Okay? Ej, kan man spam-click? Tja, det er noget nyt. Godt. Ja, vi starter med at hugge noget træ. Det er fint. For det er det sjoveste ved Minecraft, helt sikkert. Nej, vi har lavet sjov. Tja. Ej, hvor der er mange heste. Og køer. Vi skal have læder, mens vi kan. Vi starter med det her for. Sådan der. Slå. Spam-click. Sådan der, så er det den. Klart, dumme ko. Hvorfor? Hvordan? Sådan der. Jeg synes faktisk, at vi samler rimelig mange ting op lige nu. Men den eneste grund, jeg driver køerne for, det er ikke for mad. Jo, sådan lidt for mad. Men det mest er for læder, så vi har en god start. Og nogle gange rammer jeg forbi, men det er meningen for, så jeg kan samle nogle seeds og åkanblade, så jeg kan lave min egen farm allerede nu. Så man samler faktisk bare hurtigt. Ej, jeg hader træpeste. De larmer virkelig. Og det er et godt ridedyr faktisk. Tja. Ej, det er fint nok. Nu går vi over til dem her. Kom så for. Giv mig. Kom så her med. Yes. Vi har allerede næsten råd til en seng. Det er da perfekt jo. Hvad er det?
What the... Hvordan? Tja, det er fint nok, for så kan... Det her, det er faktisk rigtig klogt. For hvis man hugger det her rundt om sådan her, og så nede under det, og så kan man lave sådan der rundt om, og så er det en farm teknisk set. Det er faktisk ret smart. Synes I ikke også? Tja, jo. Lad os starte med vores hus. Ved du hvad det klogeste er, hvis man laver et hus? Læg arbejdsbord på gulvet, så fylder det ikke. Lad os gå og hugge noget mere egetræ. Det er meget beroligt spil, synes jeg ikke? Sådan der, forsigtigt. Skal vi prøve at følge med? Ej, det var sjovt overveje. Sorry. Den maske kan godt ramme forkert, hva'? Jeg rammer forkert på min joystick, det er derfor. Sorry, folkens. Flyt, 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 flyt. Flyt og flyt. Flyt ned. Nej. Første, anden, tredje, fjerde, femte. Nu når vi har en pickaxe, og der er lidt sådan sten her, så skal vi allerede begynde at hugge. Det er faktisk mega klogt, men jeg ved ikke hvordan den er spawnet. Det ved jeg fandme ikke, for det er normalt de ørkener, de sådan nogle vandhuller spawner, men jeg har aldrig set en i et forest biome. Det er faktisk sygt. Hallo, teknisk set får vi bare cobblestone jo. Så det er bare sygt jo. Vi har jo råd til næsten en hel grejet. Perfekt. Og så, det her det er det klogeste. Man går herover, så er der jo græs, så hugger man det her græs, selvfølgelig. Så tager vi lige sådan lidt. Se, det her har det klogt at gøre. Og selv en village, så er det klogt. Men lige. Så lad os lige tage det her kort. Og så. Lad os lige. Bum. Vi er herovre. Vi vil tage. Okay. Nej, hvad laver jeg? Ned hen. Derop over.